Jeg glæder mig rigtig meget til de nye valgfag, vi skal have. Jeg har fået madlavning som valgfag. Jeg kan godt lide, når timerne de er lidt anderledes. For eksempel når der kommer lidt mere rytme og musik ind, så man får bevæget sig lidt mere. Vi er gode til at arbejde sammen, og ja, vi larmer også nogle gange, men det tror jeg nok går. Jeg kan godt lide engelsk. Vores engelsklærer er sød, og hun er rigtig god til det. Og vi lærer engelsk hele tiden og flag også. Det er rigtig fedt, at vi har sådan nogle udendørsøvelser her. Det fedeste det er nok, at man kan være sammen med sine venner, og at det er et ret sted at være. Noget af det, jeg godt kan lide i skolen, det er billedkunst og frikvarter og så tegn. Danmark bevæger sig i lyntempo fra et industrisamfund til et videnssamfund. Og det betyder, at der er ændrede krav til, hvad børn skal kunne, når de kommer ud af skolen. Det er tankerne bag at lave en skolereform. Og det er selvfølgelig også det, der er baggrunden for, at vi på Torsted-skolen nu går ind og laver nogle ændringer. Vi har allerede nu en rigtig god skole på Torsted-skolen, og vores ambition er at gøre den endnu bedre. Og det skal være et sted, hvor man kan lide at være, hvor der er trygt og godt, og hvor man kan lære noget. Ambitionen er, at alle lærer så meget, som de kan. Vi drømmer om en skole, hvor der er børn alle mulige steder, der arbejder. Nogle arbejder alene, nogle får hjælp fra voksne, nogle får hjælp fra andre børn. Og nogle er på museet, nogle er i skoven. Vi er mange steder og på mange forskellige måder, fordi børn lærer på mange forskellige måder. På Torsted-skolen er noget af det, som vi arbejder meget stærkt hen imod, at børnene bliver meget bevidste om, hvorfor det er, de lærer. Og at de ikke bare gør det, fordi vi siger, at de skal gøre det. Men vi prøver at forestille os en skole, hvor eleverne ikke bare nøjes med en elevplan en gang om året, men hvor vi har løbende samtaler, målsamtaler, hvor forældrene kan gå ind og kigge på en elevplan, som ligger elektronisk, og hvor de der målsamtaler er styrende for den undervisning, som foregår for det enkelte barn. En af de allervigtigste punkter i skolereformen er en længere og mere varieret skoledag. Og målet er faktisk, at børnene skal blive så meget dygtige, at man kan sige, at det, de har lært i 8. klasse, det er faktisk det, de nu i fremtiden lærer i 7. Børnene her på skolen vil få flere oplevelser ud af klassen. Man vil bevæge sig mere. Vi vil lave udeskole, og vi vil også arbejde med innovation. Vi vil skrue op for samarbejdet med ungdomsuddannelserne for eksempel. Og noget af tiden vil undervisningen foregå på små hold, og noget af tiden vil det foregå i klassen. Som noget nyt på Torsted-skolen har man besluttet, at vi skal arbejde i spor. Det betyder, at 0., 1., 2. og 3. klasse går sammen, og så vil det for eksempel være B-klasserne, der er sammen, og så arbejder de på tværs af årgangene og laver ting sammen. Det kan være bevægelsesbånd, eller læsebånd, eller fag som naturteknik og matematik og dansk. Ude i sporene er det lærerne selv, der laver skemaerne, og det gør, at hvis der er nogle fraværende, så de personer, der kommer ind i undervisningen, er personer, som eleverne kender fra sporet. Altså kun de voksne omkring sporet vil dække i sporet. I forbindelse med, at skolereformen peger på, at eleverne skal have individuelle læringsmål, så er en af vores overskrifter her på Torsted-skolen at arbejde med fleksible læringsmiljøer. Og når vi siger fleksible læringsmiljøer, så tænker vi i nogle miljøer, som giver mulighed for eleven at lære på den måde, der passer eleven bedst. Det kan gøres på den måde, at holdene eller klasserne, de deler sig op i nogle mindre grupper. Nogle skal måske arbejde stille, nogle skal arbejde i grupper. Nogle har brug for at bevæge sig, når de skal få fat i tingene. Nogle har brug for at komme ud og besøge nogle virksomheder. Det kan være, at vi tager et hold med ud og besøge en virksomhed og lave opgaver ud fra de oplevelser, vi har derude. Og så kan det også være, at vi skal ud til nogle private hjem og finde den historie, der ligger der, og arbejde ud fra den historie, så vi også kommer uden for skolens område og bruger nærmiljøet i Torsted.
Vi får bevægelse ind på Torsdagsskolen ved at blandt andet at bruge power breaks, som er små pauser i timen på 2-3 minutter, hvor vi får eleverne op at bevæge sig. Vi bruger bevægelsesbånd, hvor man kan sige, at man går ud og er sammen om en leg, for eksempel en aktivitet i et kvarter, 20 minutter. Og endelig så laver vi bevægelse kombineret med det faglige. Fleksibel læringsmiljø på Torsdagsskolen, der ønsker vi at tage hensyn til de her forskellige forudsætninger, eleverne de bringer med sig ind. Det, der stadigvæk er utrolig vigtigt, det er, at vi har den her faste ramme stadigvæk. Også for de børn, der har brug for det i løbet af hverdagen, så vi tilgodeser de behov, de selvfølgelig også har. Lektiecaféen, som det hed før, det hedder nu faglig fordybelse på Torsdagsskolen. Her har man mulighed for at møde en af mine kollegaer, der både har indsigt i dansk, det kan være tysk, det kan være engelsk, og man har mulighed for at få støtte i forhold til at kan deltage i undervisningen dagen efter. Lektiecaféen, eller det vi kalder faglig fordybelse, ligger nu sidst på dagen. Målsamtalen, det kommer til at foregå på den måde på Torsdagsskolen, at hver enkelt elev har en kontaktperson, som en gang om måneden minimum kommer til at fastsætte mål sammen med eleven. Og det vil sige, det vil vi træne eleverne til på Torsdagsskolen, det er, at eleverne er med til at målsætte, hvor det tidligere tit har været forældrene og lærerne omkring dem, der har fastsat målene. Nu vil vi gå over til, at eleven allerede fra 0. klasse trænes i og målsætte selv, og det er både læringsmål og det trivselsmål, de skal opsætte sammen med den kontaktperson, de har. Så bliver lavet et dokument, hvor de ting bliver nedskrevet i, så forældrene løbende hele skoleåret kan følge med i, hvad det er præcis deres elev har som målsætning eller sat for mål for sig selv. Hvor vi tidligere på Torsdagsskolen havde de her 2 forældresamtaler, og ud fra de elevplaner, der var lavet, der havde man samtalen der. Der ønsker vi hele tiden, at der er udvikling i forhold til det, så man har de her minimum månedlige samtaler med sine elever. Vi vil populært sagt gå fra undervisning til læring. Børnene skal være mere bevidste om, hvorfor de lærer og hvad de skal bruge det til. Den nye skolereform betyder en anden hverdag for eleverne. Vi håber, at de vil trives bedre og lære mere. Og vi glæder os til samarbejde med jer forældre om at skabe en god skole, hvor alle trives og lærer det, de kan.